The EU and the US are on the path to creating a free trade agreement. The TTIP is expected to stimulate the economy through the standardization of legal regulations. Yet the question remains, is what is good for companies also good for us as citizens? Almost all of the advisors consulted by the negotiators represent corporate interests. The decisions being taken will have a widespread impact. Reason enough to keep a sharp eye on the negotiators. Yet this is precisely what is not happening. Negotiations are taking place behind closed doors. This does not look like democracy. What is at stake? What interests are behind the planned agreement? Hormone-treated meat, cloned cattle, chlorinated chicken, and genetic engineering have taken hold in the US. The EU still prohibits all these things. Yet corporations have made their interests clear. For example, the US National Pork Producers Council has stated that it would not accept any result in which widespread hormonal therapy is still prohibited. In the US, the practice of fracking has been massively expanded to increase gas supplies. Under high pressure, a mixture of chemicals and water is compressed into the earth. This results in the contamination of drinking water and soil. The TTIP promises cheap gas exports, but at what price? And who is liable for the damage caused? Environmental groups throughout the world reject fracking. In 2010, following the financial crisis, the US gave its administrative authorities the option to regulate foreign subsidiaries of US banks. This has angered the US banking industry. Yet it has found an ally in the EU, which has called for the recognition of weaker European laws. Significant proposals regarding bank regulation are once again at stake. Achievements made on both sides of the Atlantic are at risk. Workers' rights were hard won in this part of the world. In the US, however, there are hardly any enforceable protection rights against employers. No rights for the election of works councils or for trade unions to engage in collective bargaining. These achievements would be directly threatened by opening up competition to new markets. The so-called investor-state disputes that the TTIP will enable are particularly dangerous for the state and its citizens. If a law adversely affects the profits of a corporation, it can sue the state for damages, all at the taxpayer's expense. And lawsuits are more than likely, as expected profits are negatively impacted by environmental laws, minimum wage legislation, higher taxes, or bans on individual products. What is problematic is that such complaints will not be heard before ordinary courts. So-called arbitration courts, composed of three attorneys, will be used, and their decisions are binding under international law. Free trade agreements can be very costly to taxpayers, as Canada is currently finding out thanks to NAFTA, the North American Free Trade Agreement. The US and Mexico are also signatories. The residents of Quebec voted in a referendum to protect the environment from fracking. A fracking company then sued the Canadian government for $250 million in damages. Grandiose promises of growth, prosperity, and new jobs can't be trusted either. Experts estimate that NAFTA has cost 700,000 jobs in the US and has massively increased poverty in southern Mexico. This is in stark contrast to the fine words and predictions which won people over at the time and which we are now hearing once again. The winners of free trade agreements are solely banks and corporations. But we can still do something. Help us stop the TTIP. Hvad er Enhedslistens holdning til TTIP? Vi er meget, meget skeptiske over for den store handelsaftale, der vil blive lavet mellem EU og USA, fordi den vil påvirke rigtig, rigtig mange forskellige ting. Forbrug og fagforeningsmuligheder, men også det, at staternes muligheder for at lave nogle love, der for eksempel kan gavne miljøet, vil blive udsat, hvis man laver sådan en stor aftale. Kan du nævne nogle sådan konkrete eksempler på for eksempel det? Ja, det kan jeg godt. Altså for eksempel hele forbrugerområdet, der er der forskellige lovgivninger i USA og i EU. Og inde i EU er der også forskellige lovgivninger i syd og nord. Og det betyder, at hvis man så i USA har ret til at fylde alle mulige mærkelige ting i sin fødevare,
så vil en handelsaftale jo være med til at underminere de regler, vi har, som er relativt skrappe over for, hvad man må bruge og kalde fødevarer. Og det vil sige, at vi får ting på det danske marked, som ikke følger de danske regler, og de vil sandsynligvis skulle harmonisere så i nedadgående retning. Og det synes jeg er et stort problem. Mm-hmm. Kan du sige nogen, er der ikke nogen sådan positive, kan man sige nogen positive ting om en eventuel handelsaftale med? Altså, hvis man skulle se noget positivt, så skulle det jo være, hvis en sådan handelsaftale giver nogle flere arbejdspladser. Men det er der ikke noget, der tyder på. Det er meget, meget luftige tal, der er blevet lagt på bordet. Jeg ved godt, at fagbevægelsen i Danmark er helt vilde med det, fordi de tror, det giver nogle tusind arbejdspladser. Og jeg mener, selvom det skulle give nogle få arbejdspladser, så er det en meget, meget dyr pris i forhold til de forringelser, vi for eksempel får på fødevareområdet, på miljøområdet og en underminering af de faglige rettigheder også. Mm. Kunne man ikke tænke sig måske, at for eksempel på miljøområdet eller på det fødevareområde, altså med GMO'en, at det, nogle af de amerikanske industrivirksomheder tænkte, at det i Europa var sådan et attraktivt marked, eller at eller stort marked, at de gerne ville måske oppe deres deres krav. Altså, vi kan jo godt stille nogle krav som Europa. Det kan man godt teoretisk tænke sig, men da det jo først og fremmest er en handelsaftale og ikke en miljøaftale eller fødevareaftale, som skulle højne kvaliteten. Den her aftale skal først og fremmest fremme virksomhedernes mulighed for at tjene penge. Og når det er det primære mål, så tror jeg ikke på, at der kommer et løft af regler, der beskytter forbrugere, der beskytter klimaet, der beskytter arbejderne i de forskellige lande. Og det er det, der er problemet. Det er, fokus er alene på øget vækst, øget profit til de multinationale selskaber. Og hvad sådan, tror du ikke forbrugerne vil blive glade for, at de kunne få deres kyllingen billigere, eller iPad'en hurtigere, forskellige ting? Altså, jeg tror måske, at der er nogen, der synes, det er altid at få kyllingen billigere, men i dag har vi så meget junk på vores fødevaremarked, som burde ud. Ting, som er lavet under fuldstændig vanvittige vilkår. Og når forbrugerne får det at vide, så bliver de mere kritiske. Så længe de ikke ved det, så er det rigtigt nok. Så kan man leve i glade uenighed. Men der er det jo vigtigt, at vi siger, hvis lovgivningen kan understøtte en udvikling, hvor vi får sundere og bedre fødevarer, og hvor dyrene også lever ordentligt, mens de lever, inden de skal have hovedkappet af. Det er vigtigt, at vi fastholder den linje, som det primære, og retten til at tjene flere penge som det sekundære. Hvis ikke vi gør det, så vil det bare blive et marked, hvor vi får endnu ringere varer. Selvfølgelig billigere, men endnu ringere varer, som intet har med almindelige fødevarer at gøre. Jamen, en anden ting, det er jo den her mekanisme, som vi diskuterer i øjeblikket. Ja. Hvad er det for en mekanisme, der, altså, der er nogle forskellige? Det er den mekanisme, som gør, at private udenlandske firmaer kan køre sag imod en stat. Hvad hedder den? Jeg kan ikke huske, hvad her forkortelsen er på den. Og ISDS. Ja, okay. Lige præcis. Den mekanisme, som gør, at hvis Danmark laver miljøregler, der er skrappere, end da virksomheden flyttede ind i landet, ja, så kan virksomheden rejse krav over for den danske stat og kræve erstatning, fordi at de så skal leve op til nogle flere krav. Det gør måske produktionen en smule dyrere og sådan nogle ting. Og der gør vi op med et grundlæggende princip, at det er Folketinget, der lovgiver, og at borgere og virksomheder og alle andre, de skal følge den lov, der nu er blevet vedtaget i Danmark, når den er vedtaget demokratisk og med de varsler og de der ting, der er. Og derfor kan sådan en mekanisme være med til at underminere alle miljøkrav, alle også forbrugerkrav, men også andre krav, som gør det dyrere at drive virksomhed. Og det duer ikke. Altså, det er vigtigt, at vi har en lovgivning, som bestemmer det som højeste myndighed, og at vi ikke har sådan en sær domstol, hvor multinationale selskaber kan sige, hey, vi fik lige en ekstra udgift af den her lov, vi vil have en ekstra erstatning. Hvad kan man nævne noget? Er der noget konkret, man kan frygte scenarie måske her i Danmark, som man kan... Nej, men vi har set eksemplerne på blandt andet en kanadisk handelsaftale, hvor det her kører, og hvor firmaer rent faktisk har rejst sager i dag rundt i verden. Der er en række eksempler, som blandt andet nogle af de organisationer, som arbejder med her, har nævnt på møderne. Mm. Og det vil sige, at det er ikke bare en teori, det er faktisk noget, der vil komme til at ske. Og der har EU-kommissionen sagt, nej, det er måske også forkert at indføre sådan en regel, og derfor vil vi overveje at trække den helt ud. Men samtidig har Mogens Jensen, den danske udviklingsminister, sammen med 13 andre fortrinsvis borgerlige ministre sagt, jo, den skal vi sammen have indført i Danmark. Han var ellers for et halvt år siden
lodret imod den regel, fordi han kunne godt se problemerne i det. Nu er han så blevet overbevist om, at han skal gå de store virksomheders ærende, og derfor har han nu sagt, nu må vi prøve at samle kræfterne, i hvert fald i en del af EU i øjeblikket. Mm. Så du tror, at det er fordi, at han tænker mere på de multinationale firmaer end på borgerne? Hvordan kan det være, at han har skiftet den holdning? Han er meget fokuseret på handel, på at virksomhederne skal udvikle sig og sådan nogle ting, fordi han både er handels- og udviklingsminister. Mm. Og der synes jeg, at han stiger sig blind på nogle profitmuligheder, i stedet for at sige, hey, det går jo af pommeren til med vores demokrati, vores måde at planlægge love på, vores måde at tvinge virksomheder til også at tænke på miljø, fødevaresikkerhed, dyrevelfærd og den slags ting, når de producerer. Og det er helt vanvittigt, at han har fuldstændig skiftet kurs i den her sag. Ja, og den domstol, er det sådan nogle af de officielle domstole, altså som vi har her i Danmark? Sådan som jeg har forstået, så bliver det en særdomstol, som skal tage stilling til sådan nogle sager. Altså er lovgivningen lavet sådan, at den belaster virksomhedens drift økonomisk, så har de lov til at gå til den domstol og stille krav om erstatning. Ja. Og det har de vel også mulighed for nu her i Danmark, eller hvad? Ja. Det har de jo ikke. De skal følge lovgivningen i Danmark i dag. Men regeringer kan finde på at give dem noget kompensation, skattelettelse, hvad ved jeg, hvis det er virkelig hårdere lovgivning. Det har vi eksempler på. Men så er det også Folketinget, der bestemmer, hvordan skal reguleringen være. Der er ikke en særlig domstol, som giver dem mulighed for netop at rejse krav over for staten. Det er helt uhørt og helt nyt. Men staterne vil de jo også kunne lægge sag an mod firmaerne for fremtidig tabt sundhedsskade for borgerne eller et eller andet? Nej, det kan du ikke med den domstol. Den kan kun bruges virksomhed over for stat og ikke omvendt. Og det er jo det, der giver en meget, meget ensidigt billede. Altså, så langt er vi desværre ikke kommet i vores lovgivning endnu, at vi kan sige, at alle udgifter i forbindelse med en produktion, de skal indregnes. Det ville altså være rigtig, rigtig godt, fordi så vil vores miljølovgivning blive meget mere restriktiv, det vil sige, den forurening, der kommer af biltransport eller virksomheders produktion, den slags ting, dem kunne man pålægge virksomheden. Det kan man desværre ikke i dag. Ja. I øvrigt så mener jeg, at hvis man skal lave sådan en lovgivning, så skal det være den nationale lovgivning, der regulerer den slags ting, og ikke en stor handelsaftale. Nej. Så hvor bliver det her bestemt, altså de her bestemmelser og loven lige nu? De bestemmelser forhandles mellem EU-kommissionen og USA, og de bliver så til en handelsaftale, som så på et tidspunkt bliver vedtaget de to steder, altså i USA og EU. Og så kommer det til at gælde for alle medlemslandene i EU, når først at de kan blive enige. Men vi har vel også haft Danmark og som regering, de har vel også haft mulighed for at komme ind med nogle krav eller nogle stoptegn over for eksempel miljøet eller over for sundhedsvæsen eller skolevæsen, ja, i sin tid. Man kan sige, at vi har den indflydelse, vi har på EU, og den er ikke stor. Og man kan sige, at den danske regering har været vældig positiv og har ikke haft ret mange løftede pegefingre, hvorimod forbrugerorganisationer og miljøorganisationer har været meget, meget aktive med det her for at sætte fokus på de problemer, der kommer i kølvandet på TTIP'en. Mm-hmm. Men er ikke noget med i, at sådan, den danske regering og deriblandt også Enhedslisten gav deres mandat videre til EU-kommissæren med at han bare skulle forhandle på deres vegne, fordi at man ikke rigtig læste, hvad der stod? Jo, vi har fra starten været modstander af den og sagt, det vil vi ikke give noget mandat til. Og det har selvfølgelig været behandlet i Europaudvalget. Men vi har ikke givet mandat til det, og vil heller ikke gøre det. Og vi kan se på forhånd, næsten uanset hvordan den her bliver skruet sammen, så vil det ikke være noget, vi kan stemme for. Mm. Er der andre af sådan, de europæiske partier, som deler jeres holdning mod det, og vores socialdemokratiske regeringer rundt i Europa? Der er for eksempel i Tyskland og England og Frankrig en voksende modstand, også i parlamenterne. Og derfor kan man jo forvente, at der vil komme en voldsom debat om det. Der er i hele den europæiske fagbevægelse modstand imod de her regler. På nær den danske fagbevægelse, dansk LO, ligger sig fuldstændig på maven for selskaberne i det her spørgsmål. De har sagt, ja, det her, det ser godt ud. Og Mogens Jensen, altså udviklingsministeren, skrev en stor kronik i Politiken sammen med en række af LO-formanden og forbundsformændene fra Metal og 3F og HK.
og hvor de anbefalede den her handelsaftale. Dem var det jo anbefalet på nogle analyser eller på nogle rapporter. Ja, men de er kommet til lige det modsatte resultat af, hvad deres faglige kollegaer i store fagforbund i de store lande i Europa. Så det er jo lidt påfaldende. I Bryssel har der været kæmpe demonstrationer imod den her handelsaftale. Okay. Hvordan kan det være, der har været så påfaldende stille omkring hele TTIP'en, eller... Nej, jeg vil lige stille et andet spørgsmål. Altså, hvor meget ved man reelt om hele den her forhandling eller handlingsaftale, transatlantiske handelsaftale mellem USA og EU? Hvis du spørger danskerne, så ved de ikke ret meget om det. Hvis du spørger Folketingets medlemmer her, ved de heller ikke ret meget om det. Vi har brugt en del tid her hen over sommeren til at sætte os ind i det, til at diskutere det, og vi går ud med en kampagne nu, hvor vi blandt andet laver en lille pixibog om selve aftalen, så den er let at forstå og let at gå til, og så håber vi via vores folk på arbejdspladser, via vores lokale afdelinger, at de vil tage ud og prøve at få skabt noget debat omkring det. Det er hammerende farligt, hvis danskerne slet ikke fatter, hvad der er ved at ske, og slet ikke sætter sig ind i det, sådan at de har en klar opfattelse af indholdet, inden de siger, at det er nok godt nok, hvad ministeren siger. Sådan at vi har en chance for, at befolkningen kan påvirke vores minister og Folketinget. Men jeg har forstået, at selve forhandlingerne og sådan noget, de er hemmelige, og man ikke kan få adgang til det. De er foregået bag lukkede døre, og der har været et råb rigtig mange steder fra, netop for at sige, kan vi så få det frem i lyset, så danskerne og så alle andre kan blande sig i det. Og det har der været meget, meget lidt lyst til for de andre partier. Det er jo en forudsætning for, at demokratiet kan fungere, at vi netop får det på bordet, får det diskuteret, får lavet høringer, får for og imod og alle de der ting. Det er jo den største handelsaftale, der er lavet nogensinde, hvis den her bliver til noget. Så på den måde har den vidtgående konsekvenser for millioner af mennesker. Og på den måde skal det jo diskuteres demokratisk. Ja, fordi det er jo ikke særlig demokratisk, når det bliver holdt hemmeliggjort. Og, altså, hvad er den umiddelbare grund til, at for politikernes side, at man stadig holder det hemmeligt? Min bedste opfattelse er, at det er fordi, at de politikere, der gerne vil have det igennem, de ved, at hvis folk først får at vide, hvor vanvittigt det her projekt er, så siger de selvfølgelig til deres politikere, at det vil vi ikke være med til. Hvis vi kunne nå til næste valg virkelig at have den her op på et niveau, hvor alle danskere ved, hvad den indeholder, har lyst til at diskutere den, så vil den kunne påvirke et valg meget, meget voldsomt. Mm. Og det er jo ikke en stor interesse for hverken Socialdemokraterne eller Venstre, og derfor bliver den jo holdt bag lukket døre. Det skete præcis det samme, da EU lavede en frihandelsaftale med Colombia og Peru, som har nogle af de samme mekanismer, og som er en kæmpe ulempe for eksempel de små bønder i Colombia. Det blev ikke diskuteret nogen som helst. Vi havde den ikke engang i Folketingssalen. Det blev lavet i et udvalg, og så var det fint. Jamen, kan du godt forstå, at så danskerne nogle gange, altså, når det alt sammen foregår i sådan nogle udvalg og hemmelige udvalg og hemmelige delegationer, hvor der så bliver taget beslutninger overhovedet, altså så den menige borger, han må jo alligevel ikke føle, at det gør nogen forskel næsten. Det er klart, og det er det, der sker. I Danmark er der jo en stigende politikerlede, altså en holdning til at sige, at politikerne de gør lige, hvad det passer dem, og de gør det bag lukkede døre, hvis de kommer til det. Men derfor er det jo dobbelt vigtigt at få det ud, få debatten i gang, så man kan protestere, både af demokratiske grunde, men også af for at stoppe indholdet i den vanvittige traktat. Hvad gør Enhedslisten sådan konkret for at komme TTIP til livs, både parlamentarisk, men også nede på græsrodsniveau? Altså vi gør det, vi starter en kampagne nu, og den kører på to niveauer ude i vores lokale afdelinger i de forskellige byer med det her materiale, vi har fået ud af arbejdet nu. Udover det, så gør vi det, at alle vores faglige kammerater, tillidsrepræsentanter og fagforeningsfolk, de prøver at rejse den i deres kredse i foreningerne og på generalforsamlinger, hvor man ellers har en chance for at debattere og forklare, hvor vanvittigt det her projekt er. Så vil det jo sandsynligvis kunne komme længere ud. Vi har også sagt til regeringen, at vi har brug for og have nogle midler, som lokale folk kan søge af for at lave oplysningsarbejde omkring det her. Og så vil det jo klæde regeringen, at ligesom når for eksempel vi har et meget alvorligt spørgsmål i EU, at der så bliver en reel folkeafstemning, eller i hvert fald mindst noget, hvor folk har en chance for at tage stilling til det. Ja. Altså debatmøder og oplysningsmøder og den slags ting. Og derfor skal dem, der så er imod, have en mulighed for at lave nogle materialer og køre en kampagne, og dem, der er for, skal have en mulighed for det. Mm.
Men altså, så vi jo igen så senest som med hensyn til Dong-salget, at der blev lavet en masse pjæser, og der blev råbt op, og der kom indslag. Men ministerne, som tog beslutninger, der var lukket med 7 sejl med munden. Det synes jeg nu ikke, man skal tage på den måde. Nej. Der var en enorm folkelig bevægelse imod salget af Dong. Det viste sig i demonstrationer, underskriftsindsamlinger, protester, foretræder for udvalgene. Og så viste det sig til sidst jo ved, at regeringen blev splittet af på det. Altså, hovedårsagen til, at SF trak sig fra regeringen, var den folkelige protest. Det var det, at de kunne se, at så mange mennesker var fuldstændig fly forbandet over, at det skete bag lukket deroppe. Og det synes jeg, det viser, at det kan nytte noget at lave folkelige protester, lave aktiviteter imod en ting, hvis man er modstander af den. Og det er også den vigtigste ting, vi kan gøre i den her situation, det er, sige vores mening, samles, organisere en modstand, sådan at den bliver meget, meget synlig, så vil selv en socialdemokratisk radikal regering blive nødt til at ændre holdning, hvis protesten er stor nok. Men siger du, at Enhedslisten står alene lige nu på det her punkt? Altså? I øjeblikket gør vi, men jeg vil da tro, at SF besinder sig og er med på en protest, når først det begynder at rulle. Det kunne jeg slet ikke forestille mig andet. Mm. Men er der, for lige sådan at følge med, for at følge op på det, muligvis med Dong-salget, som man så at den blev solgt til en amerikansk investeringsbank, som er nogle af dem, som er fortaler for en handelsaftale med EU og sådan noget. Er der en linjeføring fra den danske regering? Og så? Det har der været i mange år. Mm-hmm. Udliciteringer, privatiseringer, alt det med at lade de private tjene penge på noget, som skulle være fælles. Det har været en gammel tendens helt tilbage fra på Nyrups tid i 90'erne. Og det er jo helt vanvittigt, at mange af de ting, som vi har drevet i fællesskab, har finansieret i fællesskab og har fælles gavn af, de bliver privatiseret og ofte også forringet. Altså servicen bliver forringet på bybusserne, servicen bliver forringet på de forskellige offentlige institutioner, der bliver drevet privat, rengøring osv. Og det er jo en udvikling, der sker i samfundet, ikke kun her, men også i hele Europa. Og derfor skal protesten jo også være, hvad skal man kalde det, over grænserne. Og i øjeblikket er der nogen af vores folk, nogen af bevægelsernes folk, som netop arbejder sammen med andre europæiske modstandsgrupper, som prøver på at sige, kan vi få rejst så stort råb rundt omkring fra, at i alle lande er der protester, så virker det meget, meget stærkere, fordi det er jo EU, der indgår, formelt set indgår den her aftale. Ja, fordi det er jo også det, altså hvor stor reel indflydelse har, sådan, når det foregår på EU-niveau, den danske regering og på selve aftalen. Der kan man jo sige, man kan jo godt tage det lidt humoristisk og sige, nej, danskerne har heldigvis ikke stor indflydelse i det her spørgsmål, fordi de toneangivende lande i Europa er begyndt at blive kritiske, er begyndt at se på det her som en problematisk ting, i hvert fald dele af den aftale. Mm. Så på den måde, men jeg synes nu, det var bedre, hvis Danmark sammen med de kritiske kræfter rundt omkring i Tyskland, Frankrig, England og hvor det ellers har været protester, sagde, hov, det her det går ikke, det er vi nødt til at spørge befolkningen, før vi laver så vidtgående ting. Men altså, vil det gå ud over, vil det blive endnu mere privatiseret, nogle af alle de her, for eksempel med sådan en handelsaftale, er det jo blandt andet det, der indgår, at det bliver privatiseret, nogle af alle de offentlige? Det vil i hvert fald styrke den private sektor voldsomt, og den vil gøre det sværere at trække ting ind i den offentlige sektor igen. Altså, jeg plejer at sige den private sektor og den demokratiske sektor, fordi trods alt, der har vi en chance for at vælge de folk, der skal styre den offentlige sektor en gang imellem, og derfor er det lettere for os at påvirke, hvordan for eksempel sygehuse, skoler og alle de der ting skal køre, når vi har nogle politikere, vi skal skifte ud, hvis vi er utilfredse med det. Mm-hmm. Til sidst, er der så, hvad vil du opfordre sådan den almene seer til? Eller? Jeg vil opfordre alle til at sætte sig grundigt ind i det her ting, til at overveje, hvor de står, og hvis de er modstandere, altså at tage del i de protester, der er og kommer, og så være med til at organisere happenings, protester, demonstrationer, alt hvad vi kan finde på, men også at være med til at arrangere debatter, hvor vi simpelthen konfronterer tilhængerne med de problemer, der er i den her aftale.